Fyrst Romanov tager 500 i timen. Og Fyrst Romanov har indsat en lille annonce. Fyrst Romanov modtager slaver. Ikke mere. Og så et telefonnummer. Og hvis der er nogen, der vil snakke, så siger han bare, jeg diskuterer ikke detaljer i telefonen, men det drejer sig om ydmygelse. Vil jeg overhovedet kunne yde det, de gerne vil have? Vil de bagefter kaste deres lænker? De usle par læderremmer, han har anskaffet sig, og sige, det er jo ikke 1000 værd, det der. Det er ikke 500 værd, det er ikke 100 værd. Det er bedrageri, det er bluff, du har ingen erfaring. Uden anelse om, hvad du skal gøre med dine støvler og kæder og læder. Dit udvalg af pisk er alt for lille. Hvad er det, jeg har indlagt mig på?